Hej allesammen, velkommen til. Vi skal kigge nærmere på Mionix musemåtte. Eller det er sådan set ikke en mousepad, det er en longpad for gamers and artists. Det ved jeg ikke, hvad det skal betyde. Men jeg har tit haft døje med, når jeg sidder og spiller, at når man spiller over længere tid og sådan noget, at man ligesom får ødelagt bunden af sin hånd. Så er jeg ude og kigge ud i Elgiganten på den her. Det var egentlig et rent tilfælde, jeg fandt den. Men jeg tænkte, den virker lidt fed at have til at ligge under. Så tanken var, at den kommer til at ligge her. Det var tanken. Jeg ved ikke, om det kommer til at fungere. Ligge her. Så når man spiller, man har noget ekstra blødt til sine hænder her. Så det kommer til at gå ud på, det er, jeg sætter mig til at spille 20 minutter. 20 minutter plejer gerne at være sådan lige der omkring, hvor det begynder at gå ondt, og nu begynder det at være lidt slidt. Og jeg prøver lige nogle forskellige stillinger inden for de der 20 minutter, og så prøver vi lige at se, hvordan og hvorledes det ligesom bliver. Og så finder vi lige ud af, om det her det er godt, eller om det er skidt. Den koster ikke særlig meget, så man kan sige win-win uanset hvad. Den er ret fed. Jeg kunne godt tænke mig, at de havde lavet lidt andre mønstre på den, end pomfritter, donut og hajfinder. Og hvis man kigger lidt nærmere på den, af en eller anden underlig grund, så er den ene pomfritter, der ketchup på. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der tænker for meget, men det virker lidt nastigt. Men jeg kunne godt tænke mig, at der havde været lidt bare sort, altså plain farver, som man kunne få det til at matche lidt op, eller rød, gul, grøn, altså hvad fanden man nu lige kunne lave. Men under alle omstændigheder, jeg prøver lige det her ud, og så fanger jeg lige igen om 20 minutter. Så hæng på, I kommer lige derned. Peace! Så Mionix musemåtte, eller mousepad, for gaming og artist. Hvordan har ledes fungeret det? Det fungerer ret godt. Jeg kunne godt tænke mig, at den har været lidt blødere. Den er faktisk lidt hård at lægge hånden på. Den er faktisk lidt det samme, hvis ikke det er nøjagtigt det samme materiale faktisk, der er i den der og i den der. Den er lidt højere, og derved virker det lidt lækkert. Og derved tænker jeg også måske, at den holder til lidt mere pres over tid. Altså den kan holde til lidt mere, at der bliver lagt noget mere pres på den. Jeg satte og spillede Fortnite sammen med nogen her. Jeg har 11 kills. Min holdkammerat her, han har lige nøjagtigt 0. Ja, make more. 11 kills. Han har ingen, og han lod være med at samle dem op. Så jeg er super. Men det gik skide godt. Musemotten i sig selv, den er super fin. Jeg kunne godt tænke mig, at der havde været noget andet print på den, men ja, sådan er det jo. Den virker som en skal, den virker stødeabsorberende, den virker sådan set meget fint. Jeg kunne godt tænke mig, at de havde lavet en lidt mere normal størrelse musemåtte. Men det kan også godt ske, det er bare fordi, den har den unormale størrelse, det ved jeg ikke. Det er, altså, hat og briller med mig. Det har fungeret rigtig godt at bruge den. Skal man købe den, skal man ikke købe den, det ved jeg ikke helt. Det skal man nok være lidt op til sig selv. Jeg vil sige, at det er måske lidt overflødig. Den er lidt federe til at ligge. Men jeg godt bare tænke mig, at det var sort. Jeg prøver lige at se ind i muligheder for at bruge noget fabrikssort maling. Måske kan det lægges på den, så den bliver helt sort. Det kunne jeg sådan set godt tænke mig lidt. Så den bare faldt lidt mere ind sammen med det hele. Jeg håber, I kunne lide det her kig for mig. Ja. Det her det er Mionix musemåtte. Jeg er ikke sponsoreret på nogen måde, det skal lige siges. Køber min egen ting. Det var Mionix musemåtte. Første kig. Jeg synes, det fungerer godt. Det er som det er. Det er musemåtte. Jeg synes faktisk ikke, det er ret meget andet. Hvis I kunne lide det her, så husk, like,
subscribe og alt det der er sjovt. Indtil næste gang, vi ses. Bare have det rigtig godt. Hej hej. Og nummer. Kraftedme, nu kan du godt lige tage og bare lige skyde en enkelt, min ven. Kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu. Der er kun én tilbage. En mod 8. Skyder man er lige der! Victory! Yes! Kom så, kom så. 369 XP. Seriøst?